Jørgen Sonne har malet nogle malkepiger, der er på vej hjem fra aftenmalkningen. De har malkespanden på hovedet og er på vej gennem markerne. En rigtig romantisk dansk sommeraften. Vi må formode, at det er et ret hårdt arbejde, de har. De arbejder sikkert fra tidlig morgen til sen aften. Men der er en stolthed og rankhed over disse kvinder. De er slet ikke berørt af det hårde arbejde. Ja, egentlig så er deres selvværd lige så højt, hvis ikke større, som det vi ser hos Pilo i portrættet af Frederik den 5.